som en af byens ildsjæle og spurgte, om jeg kunne stå for det. Og jeg var jo lige ved at lave den traditionelle. Det har jeg ikke tid til. Så tænkte jeg alligevel, nej, det skal fandme være løgn. Det kan jeg godt. Når man får lov til at sige om, hvad man vil, så er det jo da dejligt, at man kan få lov til at bruge et par timer af jeres tid så en aften som i aften. Men det jeg sådan set har tænkt mig at fokusere lidt på, det er jo lidt samfund, som vi i går har gang i herude. Og det er jo fornøjelse at se, at der kan komme så mange mennesker sådan en aften som i dag. I betragtning af, at der har været nær byfest nu i 5 dage. Vi har et samfund med noget gang i. Vi har en masse mennesker, der bakker over om det. Der bliver brugt en masse tid på det. En masse frivillig tid. Vi har en masse foreninger, der er gang i. Og jeg nævner lige nogle stykker, ikke? Vi har en meget aktiv sportsforening. Vi har et fodboldhold på vej i Superliga, ikke? Vi har en borgerforening, vi har et forsamlingshus, vi har en brus, vi har skolen, vi har dilettanter, vi har pensionister. Under det er der en masse andre foreninger, der er udvalgt. Og i alle disse tider, hvor folk prioriterer deres fritid ufattelig højt, så er det jo efterhånden ved at være lidt svært at skaffe en masse frivillige. Og når man nu ser på den uge her, vi har været i gang i her, der er nogen nu, der kører på 5. dag med frivilligt arbejde. Det svarer faktisk til en hel uges arbejde. De har brugt udelukkende for byens skyld, for borgernes skyld, og for at der er noget herude. Og det skal man altså prøve at nogle gange overveje og bakke op om og udvise taknemmelighed over for de mennesker, som bruger så meget tid på de her ting. Og for folk til frivilligt arbejde, det er for folk, der elsker bøvl. Det er ufattelig bøvl at have frivilligt arbejde. Det tager en masse tid. Man skal gøre det gratis. Det er i ens fritid. Man påtager sig stor ansvar. Så er der nogle formænd, som har det største ansvar, for de skal jo uddelegere. Og det aben ender ved dem, hvis det ikke går lige, som man tænker. Og det sker altså en gang imellem. Når man tænker og ser på nogle af de her mennesker, der nu har været i gang i 5 dage, jeg kan godt sige, at nogle af dem de er så træt, så når jeg går hjem herfra, der sover de inden de rammer hovedbuden. Alle de her tovholdere, som vi har, der sørger for, at vores samfund det kører, og det virker, og det fungerer, dem skal vi tage hatten af for, for de gør det gratis. Og det er ikke bare lige sjov hver gang. Det er helt sikkert. Det er ikke fedt at komme med hatten i hånden og tikke og bede folk om lige fra sponsorpræmier til bestyrelsesposter. Og der er ikke rigtig nogen, der har lyst til at tage dem, for man ved jo godt, hvor det kan ende med, ikke? Det er, at man selv står med den i hånden. Og så kommer man jo ud over det der med, at folk de kører træt i det. Og det må simpelthen ikke ske, for det er det, der er kilden til, at vores samfund det kan køre herude i området. For hvis ikke der er noget gang i, der sker noget, så er der ingen, der gider bo. Og så dør det hele bare helt af sig selv. Så målet med de her 5 minutter, det er sådan set, at hvis vi alle sammen gad at gøre lidt, når en af de her ildsjæle kommer og banker på vores dør, gider I ikke lige gøre sådan som sådan, så prøv at tænke på, hvad man kan bidrage med. Det kan godt være, at det ikke er meget arbejde, men det er meget for mange, i og med, at det kan aflaste nogle andre steder, så de her formænd, de ikke kører træt i det, de går og har gang i. Fordi det er sgu dem, der gør, at det hele tiden kører. Giv den med klap på skulderen. Hom med det, man har. Sørg for at få til at køre. Og det er egentlig mål med det, jeg vil sige. Og derudover, så synes jeg, at vi skal sige skål. Så skal vi give de her mennesker et leve. Og så skal vi tænke på, at næste gang de ringer, næste gang de banker på døren, så hjælper vi dem. Hvis vi alle sammen gør det, så kører det. Og så kan det være, at de ikke kører træt i. Tak for ordet.